Hvorfor netop bruge SuperOffice som projektstyringsværktøj, i stedet for andre projektstyringsprogrammer eller Excel-ark? På vores webinar den 9. december, der giver vi dig svaret, når vi stiller skarpt på, hvordan du kan håndtere projekter i SuperOffice. Ud fra tre konkrete eksempler, der vil vi se nærmere på, hvordan du kan planlægge og strukturere hele projektforløbet fra start til slut. Vi ses!